Tilbage til gulvet finder jeg Sportcaster. De kombinerer fodbold, billige actionkameraer og tilsætter et ordentligt bløb kunstig intelligens. I Danmark der bliver optaget 200 Superliga-kampe om året, men på samme tid bliver der spillet 300.000 amatørkampe. Det er små børn, der spiller fodbold, det er unge talenter, det er old boys, der spiller fodbold, og de får aldrig optaget deres fodboldkampe af den grund, at det bare er super besværligt. Så vi har bygget en løsning, hvor du faktisk bare stiller 2 GoPro-kameraer op på en tripod. Hvert kamera dækker så en banehalvdel, så på den måde dækker vi så de 180 grader. De 2 kamerafeeds er dem, du ser, der kommer ind her. Så stitcher vi det sammen på midten, så du får et fuldt panoramabillede. Og så inde i det panoramabillede, der har vi så bygget den teknologi, som så finder bolden og zoomer og panorerer rundt, ligesom en kameramand vil gøre. Kan man så, nu forestiller jeg mig, jeg er jo kun interesseret i, hvor god jeg selv er. Her. Så for eksempel her, ikke? Så vælger man så en spiller, og så følger man faktisk bare den spiller rundt i stedet for bolden, så man kan lave på den måde individuelle highlights. Så kan vi også lave forskellige augmented features, hvor du kan putte et logo ned under. Ja. Og på sigt vil man kunne lave rum og lys blandt fans, eller faktisk putte Wembley Stadion ned over en fodboldbane, eller putte en streaker ind, eller alle mulige sjove ting. Umiddelbart tænker jeg, at det er jo ikke nogen triviel opgave at analysere det her video og se, hvor folk løber rundt og sådan noget. Det vi har bygget, jeg ved ikke meget, du kender til machine learning, men det er relativt komplekst. Vi har faktisk bygget sådan et annoteringsværktøj, og vi har nogle folk, der bare sidder og klikker på en bold, så vi har annoteret 100.000 videoframes. Og så bruger vi noget, der er Google TensorFlow, som er Googles open source learning-værktøj. Og bruger det til så faktisk at træne en kunstig intelligent kameramand til, hvad skal man følge bolden, på den måde zoome rundt i billederne. Ja.